Og jeg skal så være en journalist, og nu skal jeg så interviewe Michael Jackson, og så skal vi lige se nogle af hans trin. Og her er han så. Rigtig grim. Hallo. Ja, hej. Some questions to me? Ah, vi skal bare se nogle af dine tricks. Moves. Moonwalk. Åh, ja. Moonwalk. Ja, kom nu bare i gang, mand. Du kræfter den langsomt. Go! Ja, det var så Michael Jackson. Ja, og så can I have you to say Michael Jackson number one? Selvfølgelig. Michael Jackson number one. I move small. My penis track. Oh my god. Det må vi hellere se. Gå nu i gang, for helvede. Jackson, number one. Okay, jeg vil gerne lige have dig ud af studiet her.